På trods af, at størstedelen af vores jord er dækket af vand, er mangel på rent drikkevand et stigende problem. Vi vil i vores forsøg teste, hvor effektivt det såkaldte LifeStraw er, og så vil vi forsøge selv at bygge et instrument til at rense vandet med. Det vi ser her, det er en karklud, vi har brugt i køkkenet, og så har vi haft den liggende i en pose i 1,5 uge, og så har vi så netop nu puttet den i noget vand. Og vi kan se her blandt andet på vandets farve, at der er altså godt med bakterier. Okay, vi er nu nået til den del af forsøget, hvor vi vil rense vores beskidte vand ved hjælp af vores LifeStraw. Det I kan se her, det er vores forsøgsopstilling, hvor vi ved hjælp af gasvaskeflasken vil skabe et undertryk, når vi tænder for vandstrålepumpen. Og så suger vi det op igennem LifeStrawet, og så får vi så det nu forhåbentlig renset vand hernede. Her har vi så vores hjemmelavede LifeStraw i en lidt større model, som også ligesom LifeStraw virker som et filter. Vi har først et lag jord, og så sand, et lag kul, og så et lag af vat prægneret med jod, og så et til lag kul. Og det der sker her, at først bliver det filtreret grovt fra jorden, så er det lidt finere med sandet, og så igennem kul, det skulle også filtrere det og dræbe nogle bakterier, og så joden skulle nok tage de helt farlige bakterier, og så er kullet hernede vil igen tage smagen fra jod og den slags. Så skal vi gerne have det op med noget drikkeligt vand. Så jeg vil bare hælde vores kontaminerede vand op i. Vi kan se en meget tydelig farveforskel mellem de forskellige væsker. Yderst til venstre her, hvor vi har det vi ikke har kørt igennem, er væsken helt gullig. Hvorimod vi her i midten, det væske vi har kørt igennem LifeStrawet, ser vi at det er grumset, men meget klarere end det her til venstre. Og ude til højre, det vi kørte igennem vores hjemmelavede LifeStraw, ser vi at væsken faktisk er blevet klarest. Vi vil nu påføre vandprøven på vores agarplader. Det er vigtigt, at vi først klipper op nu, for at kunne holde det meget mere fint. Værsgo. Der er nu gået en uges tid, og bakterien har formeret sig på agarpladerne. Vi vil ved hjælp af en kvantitativ undersøgelse analysere resultaterne. Vi har her vores 3 agarplader med de forskellige vandopløsninger. Vi kan tydeligt se, at der er meget færre bakterier på agarplader med LifeStraw-vand og vand fra vores selvbyggede vandrenser i forhold til karkludvandet. Ved at se på prøverne gennem mikroskop ser vi desuden, at der i LifeStraw-vandet blot er færre forskellige bakterier i forhold til vandet fra de 2 andre prøver. Vi kan derfor konkludere, at vandet, vi kørte igennem LifeStraw, ser ud til at være meget renere end både karkludvandet og vandet, vi kørte igennem vores hjemmelavede vandrenser.